Jeg hedder Jakob Bloch-Ehlers, og jeg er direktør for Havegartneren. Vi er anlægsgartnere. Det er et lille firma. Der er i alt 5 ansatte med mig selv, og de 4 andre de er fra Polen. Jamen, jeg ved ikke, om der er noget, der er særligt ved min forretning. Der findes jo mange anlægsgartnere og brolæggere, men det er måske, at de polakker, jeg har ansat, mange af dem de taler kun polsk. Jeg har lært at klare mig på polsk og kan så altså også ansætte polakker uden de store sprogkundskaber. Jeg tror, at det betyder, at jeg er lidt tættere på mine medarbejdere i lidt bedre dialog end de fleste entreprenører, der ansætter polakker. Det har hjulpet mig i det hele taget, at jeg kunne få en dansk konto hos Centro. Det er simpelthen afgørende for, at jeg kan drive min forretning. Altså, der er mange andre små virksomheder, der er i samme situation, som jeg har været, at man ikke har kunne få en konto, og så er det svært at drive en virksomhed. Jeg har allerede anbefalet Centro til andre virksomhedsejere, der også har problemer med at få en konto.